formålet med det forsøg var, at vi skulle finde ud af, hvor meget kaminsyre der var i vingummier. Kaminsyre, det er et naturligt farvestof, som bliver brugt i mange forskellige fødevarer og produkter, og det har E-nummeret E120, og det kommer fra en lille lus, som lever på finkaktusser. Og kaminsyre, det har den kemiske formel C22H20O13 og indeholder en carboxylsyregruppe COOH, som kan afgive en hydrogenunion H+. Kaminsyre kan afgive hydroner til de stoffer, de reagerer med, og derfor kan det ses som en syre. Og så når man laver kaminsyre, så det bliver lavet ud af et insekt, som først bliver tørret, og så bliver det blandet med en speciel væske for at få den her røde farve frem, eller det her farvestof frem, som så bliver brugt i vingummier, fordi at det giver en flot rød eller pink farve, som gør, at slikken bliver mere spændende at se på, og derfor har mere lyst til at spise det. Udførelsen af det forsøg. Det første vi gjorde, det var, at vi tog to vingummier og vejede dem. De vejede 10,73 gram. Derefter så kogte vi ca. 40 ml deramelliseret vand over en bundbrænder, og så hældte vi så puttede vi vingummierne i vandet, så de smeltede. Efter det så hældte vi blandingen ned i en målekolbe og tilsagde lidt mere deramelliseret vand, 50 ml for at være specifik, og så tog vi spektrofotometer og kalibrerede det med deramelliseret vand. Så tog vi en absorbtionsspektra af standardopløsning 5 og aflæste bølgelængden. Derefter så målte vi de andre standardopløsninger og gemte data. Så optog vi et absorbtionsspektrum, vingummi opløsning og gemte. Og så fik vi så vores resultater. Vi har fået standardopløsning 4, som skulle have koncentration på 50 mg per liter. Og vi kender allerede volumen, som er 50 ml, og den har vi så ganget om til liter, som så er 0,05 liter. Og det har vi så ganget med de her 50 mg per liter. Og vi har en standardopløsning på 250 mg per liter af det her kaminsyre. Det har så givet 2,5 mg. Og vi har den her standardopløsning på 250 mg per liter af det her kaminsyre. Og derfor så har vi så divideret de her 2,5 mg med de her 250 mg per liter, og det har så givet 0,01 liter. Og det har vi så ganget med 1000 for at få det i milliliter. Ud fra vores målinger, så har vi lavet en standardkurve, og på grafen der har vi ligningen for vores rette linje, som er y lige med 0,0119 gange x plus 0,0244. Og herfra så skal vi så finde x-værdien, som er koncentrationen i milligram per liter. Og det har vi så gjort, og x er så lige med 23,41 milligram per liter. Og så skal vi så omregne det til milligram per kilo. Og vi har vores koncentration, som er de her 23,41 milligram per liter. Og så har vi volumen, som er de her 0,05 liter. Og så har vi massen af vores vingummi, som er 10,735 gram, som vi så har omregnet til kilo. Og det vi så gør for at få det i milligram per kilo, det er, at vi tager vores koncentration og ganger med volumen, og så dividerer vi det med massen af vingummien. Og det giver så 109,04 milligram per kilo. Nu skal vi så finde ud af, hvor meget kaminsyre der er i vores vingummi, og det gør vi ved, at vi ganger vores masse af vingummien i kilo med vores koncentration af kaminsyre, og det giver så 1,17 milligram. Og derfor ved vi så nu, at
der er 1,17 mg kaminsyre i vores 10,735 gram vingummi. Og ifølge EU, så må der være 100 mg per kilo kaminsyre i vingummi, og det vil så sige, at der er 9,04 mg per kilo for meget i vores